Hej. Og velkommen til mig og Silkes videoopgave. Om beskrivende statistik. Vi starter med opgave 1, hvor vi har en tabel, der viser IBS daglige forbrug af sodavand over 20 dage. Og ud fra det har vi lige startet med at lave en data og en frekvens, som vi skal bruge ned i opgaven. Vi skal starte med at lave en frekvenstabel, som vi har gjort her. Og så har vi lavet en summeret hyppighed ved siden af. Ude ved observationer kan man se de forskellige dage, og ved hyppigheden der kan vi se, hvor mange han har drukket hver dag. Og så ned i summeret hyppighed, der har vi så lavet summen af de forskellige hyppigheder, og så har vi en frekvens, og summen af frekvensen over ved kumuleret frekvens. Så har vi et pindediagram her, hvor vi kan se tydeligt, at på dag 4, der har han drukket allerflest sodavand, og på dag 3, der drikker han ikke særlig mange sodavand. Og så har vi et trappediagram, hvor vi kan se nogle forskellige fraktiler. For eksempel 80% fraktilen, den går ind heroppe i 5, så 80% fraktilen den er 80. Og vi har også nogle forskellige kvartiler. 25% kvartilen den er 2, og 50% fraktilen og medianen den er 4. Og så har vi 75% fraktilen den er 5. Ja, og det har vi også skrevet hernede. Og så har vi et typetal, og det er 4, fordi at 4 det er den observation, der er størst typehed ved. Og så har vi en variationsbredde. Der har vi taget den største observation, som var 6, og trukket den mindste observation fra, som var 1. Hvilket vil sige, at variationsbredden er 5. Og så har vi kvartilafstanden. Der har vi taget den tredje kvartil, som var 5, og den første kvartil, som var 2, og trukket fra hinanden, og kvartilafstanden den er derfor 3. Og så har vi lavet middelværdien, hvor vi har sat formlen ind, og sat de forskellige tal ind. Vi har ganget observationen med hyppigheden, plus den næste observation med hyppigheden, og så har vi divideret det hele med 20, fordi at der er 20 dage. Og det giver så en middelværdi på 3,65, hvilket vil sige, at gennemsnittet det er 3,65 af de antal sodavand, han har drukket. Så har vi varians og spredning, hvor vi også har sat formlen ind for variansen, og så har vi sat hyppigheden ind og middelværdien ind, og så løftet den i anden og ganget den med antal hyppigheder. Og så har vi også divideret det med 20, og det giver så en varians på 2,9275, som er det, vi skal bruge til at beregne spredningen, som vi har gjort hernede, hvor vi også har sat formlen ind, og så har vi sat variansen ind i formlen, og fået en spredning, der er 1,21099. Og det er så den gennemsnitlige afstand fra middeltallet. Det er så opgave 2, hvor vi har en tabel, som ligesom afgør højden af elever i en HHX-klasse, som er sat ind i en tabel. Og det første, jeg har gjort, det er egentlig bare at ligesom sætte tallene ind i systemet, så det er nemmere for os. Og så skal vi lave en række passende statistikberegninger, både med formler og Mabel-kommandoer og illustrationer, og kommentere på det. Og så til at starte med har vi taget frekvenstabellen, og det har vi egentlig bare gjort her, startet med en helt normal frekvenstabel, og så har vi lavet en kumuleret frekvens, som også er en summeret frekvens. Så har vi så lavet frekvenstabellen, som man kan se her, hvor vi har observationen, hyppighed, frekvens og kumuleret. Og så har vi lavet en summeret hyppighed, og her har vi så en frekvenstabel, som er med en summeret hyppighed ved siden af, hvor vi har de forskellige data samlet. Og så har vi så lavet en interval midtpunkt, for at se alle de tal, der er imellem. Intervalpunktet er i midten af de to observationer. Og så har vi lavet et histogram, hvor man så kan se, at dem mellem 180 og 190 så er højst. Og så har vi lavet en sumkurve, og her kan vi så, eller ud fra sumkurven kan vi aflæse, at ca. 25% af værdierne er under ca. 177,5,
og medianen ligger omkring 185,7, og 95% af værdierne er under ca. 194. Og så har vi så lavet kvartiler, og her kan vi så se, eller vi kan aflæse, at første kvartil er 177,5, og andet er 185,7, og det tredje er 194. Så har vi så lavet en fraktil, og vi kan se, at 80% af fraktilet er 196. Så har vi så lavet typeinterval, og vi kan se, at typeintervallet er 180 til 190, hvilket vil sige, at det er den observation, der er flest af. Så har vi så lavet middelværdien, og her kan vi se, at jeg har sat formlen ind, og så har jeg så taget tallene ind og ganget med 2, og så plusset med de andre tal. Og så dividerer jeg det med 20, og så får jeg så en middelværdi på 185,5, hvilket er det samme som gennemsnittet. Og så har vi lavet kvartilafstanden, og her har vi taget tredje kvartil minus med første kvartil, så får vi 76,5, hvilket giver en kvartilafstand på 76,5. Så har vi lavet variansen. Vi starter med at sætte variansformlen ind, og så har vi så sat vores tal ind i formlen, og så dividerer vi det med 20, og så kan vi så se, at variansen er 124,75, hvilket vi skal bruge til at beregne spredningen. Og så har vi formlen for spredningen, og vi tager igen formlen og sætter tallene ind, og så får vi, så kan vi se, at spredningen er på 16.915, som er den gennemsnitlige afstand fra middeltallet. Og så har vi så variationsbredden, og så for at finde variationsbredden, tager vi den største observation og minuser med den mindste observation. Og det er jo så i det her tilfælde 210 minus med 160, og så får vi så en variationsbredde på 50. I opgave 3, hvor vi har en Excel-fil med nogle observationer omkring årlige biografbesøg blandt voksne i Danmark. Vi har startet med at sætte data ind fra Excel-arket, og så har vi lavet en frekvenstabel ud for det, hvor vi kan se de forskellige data, som observationer, hyppigheden, frekvensen og kumuleret frekvens. Og ud fra det har vi så lavet et pindediagram, hvor der vi tydeligt kan se, at de fleste besøg, de har været imellem 0 og 5, hvilket vil sige, at der er flest i Danmark, der har været biografen mellem 0 og 5 gange på et år. Så har vi lavet en et trappediagram, hvor det er, at vi kan se, at ca. 50% her ved 50% fraktilen, den ligger på 3, hvilket vil sige, at 50% af alle danskere har været i biografen 3 gange. Og det er også medianen. Og så at 75%, den ligger ved 5 besøg, som vil sige, at 75% har været der mere end 5 gange, eller mindre end 5 gange. Og næsten alle, de ligger under 10. Og så har vi kvartiler. Vi har første kvartil her ved 25%, den er på 2, og 50% fraktilen, den er jo på 3, og så har vi 75% fraktilen, som er på 5. Vores kvartilafstand, det er så den største kvartil minus det mindste kvartil, hvilket er 5 og 2, og det giver så 3. Så har vi middelværdien, den er 3,31. Og så har vi en variationsbredde, som er den største observation minus den mindste observation, og den største observation, det var 15, og den mindste, det var 0. Derfor var vores variationsbredde 15. Og så har vi vores spredning, hvor det er, vi har startet med at regne variansen ud, som vi jo skal bruge til spredning. Den var 6,27, og den sætter vi så ind i vores formel for spredningen hernede, som så giver os en spredning på 2,5048, som er gennemsnittet fra vores middeltal.